gør jeg ikke nu. Jeg ved ikke, hvad jeg var. Hold så fremad! Men han lød til, at han godt ville faktisk. Jeg mødte ham deroppe i omklæden, der sagde han ja til det. Jeg skal lige spørge hans kone først. Godt set, Mark! Bagrum! Bagrum! Stat den ring, kom hjem! Godt, Tolle! Han kan ikke skyde til bolden der. Nemo, han er ja, nu er du tabt. Fuck, man. Det var godt, det der. Han er så vild, Lodal. Ja, han er så. Jeg har bare ved at læse, det er ikke så meget træning. Men jeg har sagt til ham, nu betaler jeg. Ja! Kom, kom, kom! Ja! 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 Godt spil, ikke? Men det hele starter med, så er det der. Kan jeg godt? Godt, Kai. Godt, Mark. Ja, ja. Nej! Kom, hov, nej, gutte, mand. Det er faktisk sådan. Det er dig ikke, mand. Det er dig. Ikke lave noget. Godt, Mark! Godt, Mark! Nej, hesten! Det er jeres gamle bane, høj! Godt, Mark! Jeg har sådan en kasse på sangen. Ej, hvor er det dumt, Nikolaj. Det er så fucking dumt. Bliv nu på benene, mand. Ja! Yeah. Yeah.
Det er godt, man! Pisse godt! Han stopper faktisk ikke så meget deroppe. Det er ikke det. Ja, Mads Løn. Nej, det er sygt. Det er sygt. Afsted! Mosen! Ja, løb, Lode! Du er så hurtig, mand. Du kan godt løbe på. Ja! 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 Hold godt, Bujo! Super Mujo! Sådan er Lu! Så Lode er løbet! Inderbro kom! Så er der sted! Løb! Ja! Kom Mathias, tempo! Han er modsat! Ja! Ind i vand, kom i! Nej! Han falder! Nej! Ja! Nej! Hvad, skal vi snart ned ad raffen igen, eller hvad? Faustin. Kom, gjorde det godt, det her, der. Kom nu! Ja, godt! Det er Steven Melvin. Ja, det er godt. Åh, Max! Ja, igen! Nu for helvede! Sådan! Super drenge! Yes! Okay, jeg kan ikke sige det i vejen. Kæft, hvor jeg er god. Blev du da lige for kæmper? Ja, i CFM. Har du ikke spillet i dag? Jo, i CFM. Ja! Nej, Mujo! Du spiller ikke Kasper for den der! Er det god, Joy? Mujo! Hvad får du ringe, Mujo, mand? Hvorfor holder herren igen? Hvad sker der, Gula? Der er vi nogle kammerater.